København. Velkommen til Deepak Mango Festival 2024. Er I klar til en dhamaka? Det er 10-årsdag for Deepak Mango Festival, og i den anledning, det her sted, det her Moral Foods introduktion, det er flyttet herover, og der har deres lagerforretning her. Det er i samarbejde med dem. Moral Food er vores største sponsor og samarbejdspartner. En stor klap selv til Moral Food og Hurum. Jeg vil præsentere Raja Beats all the way from London, UK. Just for you guys. En stor hånd til Raja Beats. Would you like to represent yourself, guys?